reserveholdskamp i dag mod AGF og en 1-0 sejr. Hvad var det for en kamp, du oplevede? Jamen, jeg oplevede, synes jeg, en rigtig, rigtig fin reservekamp. Man kan sige, der kan godt være forskellige niveau på de her kampe. Alt efter selvfølgelig modstandere, men også efter, hvilket hold, der kommer fra de to forskellige hold. Og i dag så vi jo noget, der godt kunne, om ikke være en Superliga-kamp, så i hvert fald minde lidt om den. Med hensyn til de spillere, der med. Jeg synes også, de led op til forventningerne. Selvfølgelig stadig lidt en vinterbane, som i øvrigt var rigtig fin overtiden til betragtning. Og den indbød til en god fodboldkamp, det synes vi fik. Som du selv siger, så er der især for FC København rigtig mange med masser af Superliga-erfaring og så videre. Hvad kommer det til at betyde? Jamen, det betyder jo frem for alt for spillerne, at det er den allerbedste måde for dem at overbevise trænerteamet om, at de skal spille i weekenden. Og frem for alt så er det den bedste måde for dem også at holde sig ved lige på. Mange af dem var selvfølgelig skuffet over, at de ikke spillede i Odense i weekenden her. Og den skuffelse skulle så ud i dag, og det synes jeg, den kom på en rigtig positiv måde. Og det er selvfølgelig nogle af de ting, som er meget afgørende for en helhed og en trup fungerer. Det er, at man rammer det der niveau og sørger for, at spillerne de kommer ud og bliver luftet og får mulighed for at gøre sig klar til weekenden. Så et tilfreds trænerteam efter det, I så i dag? Jamen det synes jeg. Altså, jeg synes, vi havde mange gode præstationer på banen. Jeg synes, at vi så mange spillere, som ville vise sig selv frem ud fra en positiv vinkel. Og det er altid en fornøjelse for os at få lov til at følge med i.